Okay. Vi har blandet. Du kan også bare lave den der. Ja. Natrium. Hydroxid. Og saltsyre enmodær. Den er skåler. Og vi har fået den til at blive 6 på pH-skalaen. Så gør vi det kun i grupper. Så nu skal vi her. Det her. Vi skal bruge tændstikker. Vi skal bruge tændstikker. Bruge tændstikker. Må vi lige lave tændstikkerne? Du så sagde, jeg skal bruge saltstikker. Jeg skal bruge saltstikker. Hallo. Og Nille, hvor er tændstikkerne henne? Vi har dem derovre. Har vi dem herovre? Over hos Kasper. Kasper, kan vi godt få tændstikkerne? Sådan. Så er der tændstikker. Nå, tændstikkerne. Rigtig godt. Okay, sådan nu bruger vi tændstikker til at tænde for. Er der gas? Okay, jeg tænder for gas. Okay, vi har nej. også en ny farve. Og vi har ikke. Kan jeg sige på det? Nej! Altså, hvad er det? Så er lige den, du. Så det bare ind. Hvad er under med ild? Okay, jeg følger med lidt. Og hvad er det så? Ikke noget med den kopper eller sådan noget? Eller det bare? Ej, vi kan lade den gå på. Det er meget vigtigt at tage udsugning over. Ja. Den har de en eller anden, det ved jeg ikke, for Jonas. Jeg skal lige vaske den af, det der syre på. Ja, men det kan man ikke. Kan du ikke? Nej, Nu har vi sådan. det er ser også en ny. Ja. Vi kommer lidt tættere på her. Nej. Du brænder computeren jo. Stærkt som overhovedet kan være. Det er sygt meget. Så nu venter vi bare. Så jeg stopper lige videoen. Roger, over, slut. Kommer tilbage, når der sker noget. Ja, vi har salt eksperiment. Log nummer 2. Væsken er nu begyndt at boble. Og den er begyndt at afskille. Den adskiller nu hydrogen. Og hydrogen kan vi alle sammen. Det er grundstof nummer 1. Den hvorfor kigger sammen på hvad? Så nu kan vi lige få lov til at se, hvordan det ser ud. Nej. Voilà. Kan vi godt se det? Ej, det tror jeg ikke. Og det vi kan se, det er her, at der kommer sådan. Der vil være sådan noget, der ligner saltevand. Fordi det er altså. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det ligner sådan, der er sådan nogle hvide ting, der flyver op her. Det kan vi se her. Det ser nok bedre ud, når det er helt væk. Det ser rigtig godt ud. Ja, det er rigtig godt. Det er fuldkommen hjerneblad. Og så har vi tænkt os at spise tilbage. Nej, vi kommer tilbage. Nu vil vi gerne give et eksempel på en god bundsbrænder og en dårlig bundsbrænder. Det er den gode en. Det er over en dårlig bundsbrænder. Vi startede efter de andre, og vi er næsten færdige. Vi er færdige. Så nu skal vi se på saltet her, de har lavet. Det er rigtig flot. Okay, skal jeg bare tage dem hernede? Nej. Hvordan gør vi egentlig det her? Vi skal have sådan en tank til. Tænketank. Ej, er jeres allerede blevet? Kan vi ikke godt låne jeres så? Den der, vi har lavet Lige præcis, lad være med det der, fordi dit hår og ild, det tror vi lige skal snakke sikkert på. Det kender jeg godt. Det kan jeg ikke klare. Men jeg gør det mere med vilje, fordi jeg Vi har fundet en tang. Vi skal lige have. Hallo, Agnete, hvor vil du have? Agnete, det er indgangspipetter, ikke også? Ja.
dem gemmer vi, og de må ikke fjernes fra lokalet, for de har syrebase i dem. Så de er ikke legetøj. Så var den skraldespand, fordi... Eller Bare en lille skraldespand derovre. Hvor skal vi lægge den her? Vi har fået Skålen, den skal I kan putte den under den kolde hane og skylle den af, og så kan I vaske den, fordi så hvis I lige køler den med vand, så er den jo kørende. Jamen, skal de ikke bruge salt? Tak for tipperen, Niel. Nej, vi skal ikke bruge salt. Nå, jeg troede, vi skulle sige, hvad det Så vi skal bare, vi kan til bare altså, vores Altså, jeg vælger at lade være, men jeg synes ikke, det er pædagogisk at smage på ting, der er lavet i kemilepæl, for vores ting er ikke rene. Så jeg plejer at sige nej, det gør vi ikke her. Jeg ved godt, hvor mange ikke der gør det. Vi spiser ikke salt. Man skal ikke spise salt, for det er ikke rent. Giftigt. Det er giftigt, siger han. Agnete siger, det er giftigt, og man skal gøre, hvad læreren siger. Slut på vlog nummer 3. Velkommen til saltforsøg nummer 2. Vi skal lave et salt ved at blande metal sammen med syre, saltsyre. Emul er altid godt. HCl det skal være. Okay, er klar? Tak. Jeg tager Takken for helvede. magnesium her. Nej, hvad er det så billede, du over det? Skål, hvis I kan se den. Og vi skal have magnesium. Det er her. Nej, så åbner vi her. Hallo, det er ikke godt det der. Lad mig. Det er min tur. Og så skal vi have Blanding var ikke så god. så putter vi syren på her. Jeg ikke er gået i gang med magnesiumbåndet. Jeg vil næsten sige, at I skal... Vi ved jo, hvordan man gør sådan. Eller, vi kan bare... Det Jeg er bare var dækken. I var klar til at gå i gang med det, ikke? Og dækken. Ja, for den der. Det er en god idé med udluftning her, fordi at vi ser, at der bliver udskillet en gas. Det kan være meget farligt. Har I en bundforbrænder, der fungerer ordentligt? Ikke mere, det finder. Nej. Hvad det finder? Altså bare... Det var bare på resten i. Bare sådan noget. Så nu kan vi se her. I kan se det her i kameraet. Nå, nej, I har kun lige her til selv. Så I har lavet det forsøg. I kan se det her. Så bliver magnesium her, det bliver opløst. Så vi venter lige til den er opløst, så kommer vi tilbage igen. Syre på hænderne. Der er et for forsøg 2 i det vlog 1. Til vlog nummer 2 på saltforsøg 2. Vi er desværre blevet nødt til at stoppe, fordi vi har ikke mere tid. Men vi kan fortælle, hvad der sker her. Magnesiumbåndet her, det bliver opløst i saltsyren. Og derefter ser vi på bundsbrænderen, hvor vi så vi skal rydde op. Farvel. Vi ses næste gang. Eller ikke.